har vi dem begge i ringen, og vi skal have Mogens Nyman til at præsentere 2 boksere. Og her i det blå hjørne, Mike Davis fra USA, han er 27 år, han vejer 65,4 kilo. Den amerikanske IBC Continental Champion har bokset 25 professionelle kampe med 19 sejre på rekordlisten. 7 af de 19 gevinster er vundet på knockout. Mine damer og herrer, fra USA, Mike the Machine Davis! Og Hassan Al, han er 29 år, og han vejer til aftenens kamp 67,3 kilo. Hassan har jo bokset 27 kampe, siden han gik over som professionel. Det er blevet til 24 sejre, og 3 kampe er inden uafgjort. 10 gange har Hassan stoppet sine modstandere, og at Hassan er tilbage, det ser vi jo tydeligt, at han igen. Tag nu rigtig godt imod ham. Den ubesejrede ved at udfordre Hassan Al. Og kampen boksen til venstre til 8 omgang, og kampen af denne kamp er Jan Christensen. Ja, så skal vi have de 2 boksere sammen på midten. Det er en fair fight. Og vi kan altså ikke glemme, at Hassan Al rent faktisk er ubesejret. 3 af hans kampe er uafgjort, og så har han ellers vundet de 24 øvrige kampe. Og lad os så se, hvor han skal stille op mod Mike Davis her. Modstander, som passer ham godt i højde og størrelse. Mange gange har Hassan jo problemer med rækkevidde, fordi han er lille og tæt bygget. Men han er modstander, der har samme statur som ham selv. Dog et par kilo lettere af Mike Davis. Hassan. Et par gode komplikationer. Der er det. Venstre kommer godt ind her. Venstre hånd. Det eneste, man måske skal passe på hos Hassan Al, det er, at han har det med nogle gange med at forivre sig lidt. Ja, og så er det, han viser. Se, de foregående kampe, han har haft, der har han jo ramt, men næsten alle sine slag. Og her han startede lidt aggressivt og lidt i gamle stil, kan man sige, med at slå, uden at ramme alt for meget i hvert fald. Men god højre her. Ja, han holder i hvert fald sin modstander beskæftiget her. Halvanden minut, Kassan. Venstre hånd. Skal vi have hans venstre jab for at skabe lidt åbninger. Kampen er jo sat til 8 omgange. Han bare virker det ikke for noget, der kan blive Hassan Al for noget. Han fik højre hånden godt ind over Davis venstre skulder. Og godt dybt. Jeg tror kun, det er et spørgsmål om tid, for han har ikke rigtig noget modsvar mod Hassan Als angreb. Man siger, at han har været utrolig aggressiv af en første omgang at være. Der er ikke så meget med at se modstanderne af. Det er bare derude af. Han har for nu, at hans fysik kan afgøre det her. Ja, og så tror jeg... Der kommer han godt over igen. Ja, men lidt lille svinger fra Hassan her, som kontrollerer det ikke helt godt nok endnu. Man prøver at variere lidt med det dybt og højt. Og det var så slut på første omgang, som bestemt var Hassan Al. Højre. Fuldstændig overlegen første omgang, kan man sige, det Hassan Al. Og hvis man så skal finde og kritisere, så er det, at han friver sig. Og viser så mange slag. Og hvis når han slår så mange slag, så kommer der heller ingen kraft i dem. Så jeg tror at koncentrere sig lidt mere på nogle
nogle enkelte slag, som han kunne lægge kroppen bagved. Venstre tap igen. Sådan. Yes. Godt. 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 Venstre tap. Det er din kamp, Christian. Pres, pres, pres. Det er pres lidt igen. Davis får stikket sig lidt bag paraderne. Tap igen. Muskatan. Venstre hånd igen. Kom så. Yes, igen. Venstre fast. Yes. Kom den. Yes. Ja, ja. Det er kombinationer, Hassan Al her. Jab, jab, Christian. Morilek, Christian. Morilek. Yes. Kom den. Og venstre hånd igen. Kom så. Venstre fra amerikaneren. I det venstre jab, som vi roste, som kom mod Baldomir, som vi aldrig har set før fra ham, det har han også glemt lidt i dag. Venstre, kurs igen. Han friver sig. Ja, og her rammer han en god kombination. Effekten udbliver. Halvandet minut. Venstre hånd. Venstre jab. Yes. Vi laver en nakken på Davis. Venstre hånd igen. Down with the head, Christian. Yes. Venstre hånd igen, 1 minut. Yes, yes. Yes, very good. Lidt mere passiv i den her anden omgang end i første, synes jeg. Ja, og hvad lidt mere Ikke så afvendt. mange træffer. Igen, Hassan. Yes. Yes. Yes, very good. Og hold det fuldt. Der er ingen grund til at presse alt for meget på, for der er masser af åbninger, som altså jeg ikke kan finde vej igen. Venstre hånd igen. Så der er lidt tålmodighed. Arbejde, Ja, der er også masser af tid. Salve Det er tilbage. kun i anden omgang. Salve tilbage. Ja, god kombination her, hvor han dukker ind og slår dybt. Ja, han tager imod nogle slag, Mike Davis, men forholdsvis uberørt. Det er han redder sig igen den anden gang også. Og det gjorde han, så vi skal om lidt i gang med tredje opgang. UNCAA anden. No Facebook. Hvor? Det er dig. Ja, han var igen på Bjerg fra Hassan. Venstre hånd, Christian. Fast. Fast. Det. Ja. Venstre. Gå venstre. Lad ud af hand. Må du lægge Christian. Yes. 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 Ja, han er med endnu, Mike Davis. Kom så. Ja, jeg tror, at Hassan Kom så. han forsøger at finde ud af, hvad skal man sige, de brugser han får på ringhjørnet om at bruge sin venstre mere og lidt mere afslappet på kombinationen til at flyde lidt mere løst. Yes. Prøv igen. Yes. Yes. Venstre hånd igen. Kontrol distance. Gå venstre hånd. Vi savner sådan Ja, en god venstre en hånd. slag fra venstre fra Hassan, Igen men venstre hånd. og lidt af det. Venstre hånd. Hånd, Christian. Halvandet minut. Down the head. Oj, god højre her. Hassan er simpelthen vist guld. Og Mike Davis til tælling, og stærkt rystet, selvom han prøver at overbevise Jan Christensen om, at han er klar igen. Men Jan Christensen siger nej, Helt i orden. og det er helt i orden, ja, hvis vi også den sad simpelthen. Og altså Hassan Al vinder på knockout i tredje omgang. Her var det bringer så Torben Seemann Hansen, og her hvor vi skal se afgørelsen. Der kommer den. Ui, den er fint. Heldigvis for Mike Davis. Har han alligevel
bevægelsen væk fra Hassan Ali. Ja, han Ellers er finder lidt med sin højre, og så effekten trænger endnu han sig. større. Men Hassan Ali er altså stadig ubesejret. Og man kan så sige, at det er så kort varsel til næste stævne. Det er jo ikke den 13. oktober allerede, så er det måske meget godt, at han nøjes med 3 omgangskamp der. Ja, men det var helt sikkert en god kamp for ham også, for hans selvtillid at få vist. Og så prøver vi øvrigt Ja, at mine få damer og herrer, Hassan Ali i 11 igen. minutter 35 sekunders boksning i tredje For lige at høre omgang. Vinder på knockout. hans Hassan